I dag, mine damer og herrer, der skal vi genstarte karrieren her af Kasper Schmeichel. Jeg har nemlig taget Kasper tilbage til hans rating, som han havde i FIFA 08, hvor han var 21 år og 72 rated. Jeg har samtidig også givet ham det potentiale, som er det højst rated, han har haft nogensinde, som var i FIFA 21, hvor han var 85 rated. Så han er altså 72 rated med et potentiale til at blive 85. Selvfølgelig så er det muligt, at han også godt kan overstige det her potentiale her, hvilket jeg selvfølgelig håber, fordi allerede 72 rated, vi burde godt kunne få ham her op i 90 rated. Så i dag, der skal vi altså styre Kasper Schmeichels karriere her, og nu sidder I måske under i over, hvorfor fanden han spiller for Manchester City. Og det er fordi tilbage i FIFA 08, der spiller han for Manchester City faktisk, han var i hvert fald på deres akademi. Men jeg kan se her, minus 12 rated, det er jo selvfølgelig fordi jeg har taget ham fra en 84 ned til en 72, men hvis vi lige kigger på det her City hold her, ikke? Der er måske lige lidt for mange mål, men vi har allerede Ederson her, vi har Zach Steffen, som rent faktisk også er foran Kasper Schmeichel. Det er de eneste, han er foran, det her med Kieran Slicker, som jeg tænker, han godt burde kunne være bedre end, og så også Scott Carson, men han er 35 år. Taler med en mand, der i hvert fald skal indstille sin karriere, men hvis ikke lige helt ved, hvordan de her de foregår, de her styre spillers karriere, så er det egentlig ret simpelt. Vi følger ind i en spillers karriere i en vis antal sæsoner. I dag, der kommer vi bare til at køre 5 sæsoner her med Kasper Schmeichel, hvor vi nogle gange også kører 10 sæsoner, hvilket vi gjorde sidste gang med Christian Eriksen. Men jo, vi kører 5 sæsoner her i dag med Kasper, hvor vi følger hans karriere i forhold til trofæer. Måske ikke lige hvor mange mål han scorer, måske lidt mere hvor mange clean sheets han får og sådan noget, men selvfølgelig også hvilke klubber han kommer til og sådan noget. Så jo, i hvert fald hvis I er spændende på at se, hvordan vi kommer til at gøre det her med Kasper, så smid gerne videoen en like, subscribe og alt det der. I ved det. Og så skriv i hvert fald gerne, hvilken spiller I gerne vil se, vi gør det her med næste gang. Men altså, vi skal i hvert fald finde en udviklingsplan til Kasper, og den der tager kortest tid, det er den der bare hedder målmand. Han er selvfølgelig også en målmand, og så kan I måske godt lige lidt ane, hvorhen vi kommer hen lige nu. Vi tilføjer Kasper til transferlisten, fordi jeg tænker ikke, at han kommer til at få spiltid lige her i City lige forløbet. It's time to go! Vi er ved at være halvanden måned inde i karrieren nu, og der har stadig ikke været et bud på Kasper, så jeg begynder lige at være en lille smule bekymret. Jeg tænker, vi kommer til at gøre det, at vi kommer til at skulle lave en form for byttehandel, fordi hvis vi gerne vil gro Kasper en del, så er det ikke her, han skal være. Altså, det vil være fuldstændig idiotisk. I sagde, han spiller ikke kampe, altså Ederson, han står alle kampene for os. Så det, jeg tænker, vi bare gør, det er rent faktisk, at vi bare bliver træner for Bournemouth, så... Altså, det er en championship-klub, så det vil jo fungere, han vil få masser af spilletid, højst synligt hjælpe lidt på dynamic potential og sådan noget. Og så på den måde, ja, så køber vi ham gennem Bournemouth, og så rykker vi op. Nogen vil måske sige, det er lidt snyd, at vi gør det her, men I don't care. Så vi gør bare sådan her, fjerner flygtningsklausulen, og så er Kasper Schmeichel nu en Bournemouth-spiller. Ja, tak. Og ja, der, bum. Kasper Schmeichel er sikret. Så ved at putte Kasper Schmeichel ind på Bournemouth-hold, så kan vi nu se, at det faktisk er et rimelig godt hold. Han kommer til at spille, fordi Freddie Woodman, han er bare på leje. Vi kan selvfølgelig bare lige kalde ham tilbage, så han ikke er på leje længere hos os. Men jeg kan faktisk virkelig godt lide det her, Bournemouth-hold her. Jeg tror, der er god mulighed for, at vi kan få noget dynamic potential og sådan noget på. Og selvfølgelig skal vi lige have en udviklingsplan til Kasper. Så vi køber en målmand igen, og så tænker jeg bare, at der ikke er nogen grund til så meget tomsnak. Vi ses ved slutningen her på første sæson med Kasper, hvor jeg tænker, han nok er kommet op på en måske en 76 rating eller sådan noget. Has it ever been home? I don't know, have you ever won it? Vi har vundet det første trofæ med Kasper. På en eller anden måde, så vinder vi FA-koppen. Spørg mig ikke hvordan, men vi slår Manchester United i FA Cup-finalen. Altså, det må have været godt, at vi så har skiftet til Bournemouth, fordi allerede der første trofæ vinder over West Brom, slår Wolves ud på straffesparkskonkurrence, så der må Kasper måske redde en bold eller to. Men altså, jeg tager det, uden tvivl, og i forhold til championship, ja, okay, vi sikrer oprykning, får en anden plads. Det her, det er jo en kæmpe sejr. Vi kan selvfølgelig også bare lige tjekke Carabao Cup, bare lige for at gøre det. Nej, der Dog ikke. Men hvor meget er Kasper groet med det? Det kan vi ikke se, men han er på landsholdstjeneste, så det er der altid noget. Men han er altså kommet op på en 77 rated. Det er faktisk fint nok. Er groet med 5 ratings første sæson, hvilket er fint, fordi hvis han bare groer med 5 ratings hver eneste sæson, så ender han med at gro med 25 ratings. Men jeg kan lide det. Jeg har uden... Altså, der er ikke noget at brokke herfra. Lad os bare lige se her i forhold til clean sheets. 10 rent buer. 0 mål, 0 assist. Det regner jeg dog så heller ikke lige med. Men jo, han fik alle kampe på målet, og det har helt klart hjulpet med, at han har groet så meget. Og med 10 rent bur, så er han altså nu 77 rated. Det er så fint nok, 22 år nu, og han har allerede sikret sit første trofæ, plus at han har været med til at rykke Bournemouth op til Premier League. Jeg mener, det var godt, vi skiftede her til Bournemouth i hvert fald for første sæson, men lad os gå hen til anden sæson og prøve at se, hvad der sker. Nu sidder jeg og kigger på det her Bournemouth-hold her, og så sidder jeg og tænker, er det
godt nok til Premier League. Altså, det kan godt være, at vi er gode nok. Vi har også, vi har Marcondes faktisk. Men jeg ved ikke helt om det her. Det er et hold, der vil gøre, at Kasper han kommer til at kunne gro godt med Dynamic Potential. Fordi ja, det kan godt være, at han er høj rated. Men resten af holdet her, jeg tror måske, vi vil få lidt problemer og ikke få sådan helt vildt mange sejre. Så selvfølgelig så finder vi selvfølgelig en udviklingsplan her til Kasper. Ja, okay, vi fortsætter bare med målmand, men alligevel, det er måske lidt nederen, men jeg tilføjer ham til transferlisten alligevel. Bare rolig, jeg ved godt, mange af I gerne vil have, vi bliver ved nogle hold to sæsoner, og det kommer vi også til. Men lige nu her, for anden sæson, så tænker jeg, at vi prøver at finde en ny klub til Kasper. Nu kunne jeg også se, at han faktisk var med i noget europæisk turnering med Danmark, så lad os bare lige prøve at se her, hvordan det egentlig er gået for dem. Vi finder på det her. Det er faktisk VM, det havde jeg glemt. Nej, jo, de gik ikke videre. Lad os bare lige prøve at se her, hvordan det var. Ja, de kom på sidste plads i gruppen. Måske fordi Danmark ikke har en så høj rated målmand lige nu, men giv Kasper de her 5 sæsoner her, og så skal Danmark nok være varme til det næste VM. Skal vi blive Premier League? Med West Ham den her gang her, så det er faktisk, den er svær, for jeg kunne godt lidt overveje at tage den. Fabianski er selvfølgelig lidt ældre, men samtidig så har de også Ayola, udover hvis han er på live, vil jeg gerne lidt af i tvivl om. Så jeg tænker, at vi afslår West Ham budet, men alligevel, jeg gad måske godt have spillet for West Ham. Det kunne have været en sjov klub at også blive Premier League. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne overveje at acceptere det her bud her, fordi Celta Vigo er en klub, jeg synes, der kunne være sjov at være i. Det er også sjovt, når vi kommer lidt ud i forskellige lande, så Celta Vigo, jeg ved ikke, om de har en sindssygt god mål, men jeg tror ikke engang, de har et sådan mega vildt hold. Vi kunne lige så let måske have blevet ved Bournemouth, men Celta Vigo byder næsten 27 millioner for Kasper. Lad os prøve at se her, om vi ender med at skulle tage til Celta Vigo. Mangel, han er i hvert fald solgt her, og en ting, jeg er rimelig sikker på, det er, at vi aldrig før har været træner for Celta Vigo. Altså, det er i hvert fald ikke noget, jeg kan erindre, hvis jeg skal være helt ærlig, men jeg er spændt på det, fordi jeg er altid glad for lige at prøve de her hold her, som vi ikke normalt får prøvet. I har dog en målmand her, der er 78 rated, og Smangel han er også 78 rated, men han er 35 år. Det burde ikke være noget problem med Smangel. Så jeg har prøvet at sætte lidt rundt i hold her. Jeg tror, det her, det er muligvis det bedste, vi kan komme frem til rent faktisk. Altså, det er ikke et optimalt hold. det tror jeg godt, vi kan blive enige om, men hey, det er et hold, der måske forhåbentlig er i stand til, at vi kan blive op. Der er nogle spillere, der har lidt potentiale, så det skal nok gå. Men lige som altid, bare for at I ved, at jeg gør det, udviklingsplan på til Kasper, og så tænker jeg, at vi går hen til slutningen på anden sæson. Jeg forventer ikke noget stort her med Celta Vigo, men hvis han allerede kan komme op omkring, lad os bare sige 81 rated for at være flink ved ham, så vil det være mega fedt med 82 rated oppe efter. Det vil også være uden tvivl fuldstændig godtaget. Jeg elsker musik. Jeg kan godt lide at synge. Se, vi havde jo ikke rigtig nogen store forventninger for den her sæson her, men en 13. plads er vel heller ikke dårligt. Det er ikke helt skidt. Vi rykkede trods alt ikke ned, ligesom de andre tre hold her. Men kunne vi have gjort det bedre måske, hvis vi var blevet ved Bournemouth? Det er muligt. Det er uden tvivl muligt, men ikke, ja, ingen trofæer til os den her sæson her. Men hvis ikke det efter en 81 rated på Smigel, får vi det? Okay, vi får en 81 rated, det er faktisk fint nok. Jeg ved, han fik ikke så meget spiltid i starten af sæsonen på grund af ham den anden målmand, så jeg har faktisk nødt til at fristille ham. Men ja, han har fået 19 kampe, hvilket ikke er så meget, og jeg tror, hvis han måske havde fået fuld spiltid af jer, hvis jeg bare havde fristillet ham målmand til at starte med, så havde vi måske en Smigel, der var 83 rated eller sådan noget, men prøv at en 81 rated Smigel, det tager jeg. Så 19 kampe, 3 clean sheets, det er i orden. Jeg tror dog ikke, vi kommer til at blive ved, hvad hedder det, Celta Vigo, fordi der er sindssygt mange spillere, der melder kontrakter næste sæson, og der er også mange, der kommer til at forlade klubben på grund af, hvad hedder det, frikøbsklausuler. Og yderligere så har han også ikke en transferanmodning. Så vi får se, hvad der sker i sæson 3, boys. Subscribe for fanden, fordi nu bliver det vildt. Vi er snart halvvejs sæson 3. Wait. Så han havde ikke indgivet en transferanmodning, men jeg ved ikke helt, om Juventus, dem er måske lidt for højt niveau allerede. Lyder dog 63 millioner for, men 81 rated, 23 år. Jeg tror ikke helt, det rigtigt er noget for os. De har allerede to rigtig gode målmænd, i hvert fald Vosnak Chesney, som er sådan 87-88 rated. Og så er det også en, der hedder Perrin. Så jeg tænker ikke helt, at Kasper Schmeichel han helt skal til Piemonte endnu. Men det kan godt være sæson 4 eller 5, at vi måske smutter derhen og siger hej. Hvad sker der rent faktisk bare for sindssygt gode hold, der bare byder på Kasper? Fordi Barcelona nu også? Undskyld, hvad? Men nej, Barcelona, vi skifter ikke til Barcelona, men Bologna. Der har allerede været et italiensk hold, der har budt på ham, og jeg tænker, Bologna, det kunne faktisk godt være sjovt. De har også Andreas Gård Olsen, så boys, Bologna, let's go. Lad os tage til Bologna. Og der ser jeg det, Kasper Schmeichel, han er blevet solgt, så det er vel bare på tide, at vi nu skal blive træner for Bologna. Ja, vi skal være træner for en anden italiensk pastaret eller sådan noget. Wow. Velbekomme. Jeg er lidt overrasket over, at hold som Bologna, de har 63 millioner at bruge på en målmand. Og de har stadig masser af penge. Hvad sker der lige? Men lad os prøve at kigge på holdet her, og får vi helt ærligt også. Det ser faktisk virkelig godt ud. Og Kasper, han er startende målmand. Så jeg fik kært, da jeg sagde, at Skov Olsen, han spillede her.
Ja, det gjorde jeg nok, ellers har han bare blevet solgt. Han har spillet for Bologna, I swear to God. Så jeg prøver at lave lidt om hold, så alle de er glade, hvor de spiller. Og jeg tænker, at det her det er sådan, vi kommer til at spille. Prøv at, jeg tænker ikke, vi kommer til at vinde Champions League med det her Bologna-hold her. Men jeg tror faktisk, at vi kan lave en okay, sådan god figur i de forskellige turneringer. Så vi putter målmand på Kasper igen. Han er 14 uger, det betyder, at han stadigvæk har en lille smule potentiale, hvilket er godt at se. Så jeg tænker bare nu, tredje sæson her, går vi hen til slutningen på sæsonen med Bologna. Hvis der er et hold, vi skal blive ved, så kunne jeg faktisk også se, at vi tager to sæsoner her ved Bologna. Men nu får vi at se, boys, slutningen på tredje sæson. Kom så, giv os endnu et trofæ, vi mangler det. Okay, let's go. Jeg ved ikke helt, om man vil sige, at vi har lavet de forkerte valg i forhold til de hold, vi er skiftet til. Men igen, så får vi en 16. plads her. Altså, det er ikke fordi, det er vildt, men det er jo heller ikke godt. Altså, det er ikke nedrykning trods alt, hvis der var nedrykning her ved det italienske i FIFA. Men jeg vil da gerne have set, at vi var herovre, hvor Inter de er lige nu. Kom i Italien, jeg tænker heller ikke, der har været noget. Nej, nej, der har selvfølgelig heller ikke været noget. Åh, har der været noget europæisk? Er Danmark med? Er Danmark med? Please, please, Danmark? Nej, Danmark er ikke engang med, hvad? Men det måske lige give os en lille trøst i, at Smike, han er sådan 84 rated eller sådan noget. Jo, okay, han er faktisk 84. Damn, let's go. Let's go. Tre sæsoner inden, og Smike, han er nu 84 rated. Dejligt smukt. Han fik 30 kampe og 3 assist. Wow. Jeg var faktisk nødt til igen at fristille nogle af målmændene. Jeg vil helst ikke fristille spillere for meget. Men hvis det er sådan, at de lige tager 5 kampe eller sådan noget, så er det sådan lidt nej. Så synes jeg bare, de er irriterende nemlig. Fordi i hvert fald, hvis de sådan er 5 ratings lavere end Smike, men stadigvæk får lige så meget spilletid, så synes jeg bare, de er irriterende. Så der synes jeg godt, vi må fristille dem. Men hvis det er fordi, der er en målmand, der er sådan er 5 ratings højere end Smike, så synes jeg ikke, vi må. Men jo, Smike er i hvert fald 24 år lige nu, 84 rated, gro med 3 ratings den her sæson her. Han har 2 sæsoner tilbage til at gro med 6, for at han bliver 90 rated. Så jeg tænker, det er muligt. Smike, lad os gå hen til 4. sæson. Se, jeg sagde jo i sidste sæson, at jeg gerne ville have haft, at vi var deroppe, hvor en af de var. Hvad er chancen lige for Inter rent faktisk er det første hold, der så byder på os her for 4. sæson? Jeg tænker lidt, vi tager faktisk den her. Fordi Bologna, trods at det er et okay godt hold, hvor der er nogle gode unge spillere med stort talent og potentiale, så er der også mange ældre spillere, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad der er målmand ved Inter, udover sådan Handanovic, som er virkelig lavt rated lige nu. Så Inter, ja, vi tager den. Vi skal fandme til Inter, baby, kom nu. Yes! 67 millioner bliver Smike alligevel solgt for. Det er altså en rimelig god sum penge. Hov, hvad skal jeg nu? De har ikke nogen målmand nu. Bologna har ikke nogen målmand nu. Men i hvert fald, vi accepterer den, og så håber vi i hvert fald, at Bologna de finder ud af den. De har i hvert fald lige fået 67 millioner, så må ikke det går for dem. Smike, er du god nok til at starte ind her? Danovic er i hvert fald 76 rated. Det hold her. Sammen med Ramsdale, han er den højeste rated. Det skal nok blive interessant. Han er dog lidt yngre, hvilket er godt. Det her hold her. Det ser interessant ud. Der er så også mange spillere, der er på landsholdstjeneste. Der har de bare en anden røv højre midtbane. Joker du? Eneste, der bekymrer mig lidt, det er Ramsdale her, som også er her. Men som jeg lige snakkede om før, så vil jeg helst ikke, sælge eller fristille spillere, der sådan er samme rating eller som er højere rated. Fordi han er jo reelt set rent faktisk konkurrence. Jeg kunne bare tjekke, om han var der. Men altså, det hold her, det er jo sindssygt. Altså, come on. Hvorfor skulle vi ikke få noget succes med det hold her? Jeg kan godt se, hvorfor de vandt, ligaen sidste sæson. Jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at gå med Ramsdale og med Smike, hvem der får mere spilletid. Lige nu der er Ramsdale i hvert fald på landsholdstjeneste. Så hvis Smike han lige kan få noget spilletid den der pokalturnering der, så vil det være fedt. Men jo, som der står der, fremtiden er lys for Inter med Alex Berroret, mine damer og herrer. Lad os gå ind til slutningen på 4. sæson. Ikke så meget fis. Bare spis! Nu skifter vi der til, og så vinder de ikke engang ligaen. Altså, Inter, come on! Jeg bruger en anden plads, okay. Det betyder stadigvæk, at der har været en masse sejre og mål mod. Vi har kun ikke så 47 mål. Vi har faktisk ikke så virkelig, virkelig mange mål, når man tænker over det. Men okay, ja, sådan er det jo. 47 mål. Det er faktisk virkelig en del mål, når man tænker på, hvor højt op vi kommer i ligaen. Men anden plads, der er Supercoppa. Supercoppa? Juventus lavede the double. Hey, okay. Kom i Italia. Endnu en trofæ. Ja, tak. Og Champions League, Kosta Kirsten. Nej. City. Vi skal bare blive ved City så. Er han allerede blevet 90 rated? Kan han ikke bare blive 90? 89. Ja, jeg tager det. Det må betyde, at han har fået mere spilletid end, Ramsdale. Fordi Ramsdale, han er kun grået med 1. Nej. Jeg skulle lige sige nej, men jo. Smarken, han har spillet 37 kampe og fået 10 clean sheets. Det er okay. Jeg tager det, og jeg tænker, at vi kommer til at have en rigtig god afslutning. Fordi nu er det altså tid til 5. sæson. Han er 25 år. Han kan sagtens komme op på den 90 rated. Kom nu, Smike. 90 ratings, 90 rated, hvad man vil sige. Vi skal op på det. Vi ses over i 5. sæson, boys. Kom nu, Smike.
når man kigger på det her hold her, så sidder man lidt og tænker, om man ikke bare skulle blive her. Mange af jer elsker, at vi bliver ved det samme hold flere sæsoner, så prøv her. Vi tager endnu en sæson. Sidste sæson, den kan vi lige så godt tage her ved, hvad hedder de, Inter. Altså, der er god dybde på holdet, og hvis der er et sted, som jeg er sikker på lige nu, at vi kan vinde et andet, så er det her. The boys and girls, fisse, kusse, smigel. Han er en mur. Det var fedt, hvis vi lige skrev det i chatten. Jeg ved dog ikke, om man bliver bandet på YouTube eller sådan noget for at skrive sådan noget. Men fisse, kusse, smigel er en mur. Boys and girls, lad os vinde Champions League med Kasper Smigel. Når jeg sidder her på menuen, så kan jeg se, at der ikke har været fisse kusse smanglende mod Champions League. Fordi ellers så vil vi højst sandsynligt være i, hvad hedder det, Champions League-finalen. Men ligaen, lad os gøre det sammen. Lad os se det så. Bro, et point? Vi taber ligaen med et point til Napoli den her gang her. Altså, ærligt. Hvad foregår der? Hvordan? Bologna er faktisk på en 11. plads. Vi kunne også bare have blevet der, men en anden plads. Vinkes er kun 38 mål den her gang her, så det var da et plus. Supercoppa, succes, vi vinder Supercoppa. Vi vinder i Coppa Italia. Men er Smigel kommer op på 90, manden han er 90 rated. Jeg vil se det her som en kæmpe sejr, jeg ser det her som en kæmpe sejr. Boom, 48 kampe, Ramsdale får ikke engang chancen, men 48 kampe, faktisk kun 13 clean sheets. Men det er lige meget, fordi Smigel han er blevet 90 rated. Muligvis en af de bedste målmænd, der er i FIFA lige nu, så kunne man måske byde på. Han er i hvert fald en walkout, så med det sagt, så vil jeg sige mange tak, fordi I gad os med her på dagens video. Smid gerne videoen et like og subscribe rigtig meget gerne til kanalen. Fisse, kusse, smakken og mur. Jeg bliver til montage at sige det her hele tiden, så jo, skriv gerne, hvilken spiller I gerne vil se, vi gør det her med næste gang. Og jo, boys, tak fordi I gad os med. Hej hej.